Halløj og velkommen til den her præsentationsvideo af vores automatiske vinduespudser robot. Jeg har lagt ud her det du finder, du får med i pakken, og så vil jeg forklare jer lidt om det hele. Det første, der selvfølgelig er relevant at snakke om, er selve robotten. Robotten er designet således med to cirkulære forme. De kan altså dreje rundt sådan her, og det gør, at vi pudser ruden rigtig meget i og med, at de roterer. Imellem padsene her, der finder du to dyser. De bliver altså fyldt op af det kammer, der ligger heroppe, hvor du enten fylder vand i, eller du fylder glasrens i, og så sprayer den altså det ud, hvor at mikrofiberkludene de ligesom kommer bagefter og får tørt det lige så pænt over, så du får nogle fine pudsede ruder. Robotten sidder fast på ruden ved hjælp af vakuum, altså den suger. Så kan man sige, okay, hvad så hvis der kommer strømafbrydelse? Ja, så har robotten altså 20 minutters power off, hvor den altså stadigvæk vil blive siddende på ruden, så man har masser af tid til at få den taget ned, så den selvfølgelig ikke falder ned. Hvis at det heller ikke skulle kunne lade sig gøre, så har man oven i købet en safety strop her, man kan sætte i den. Det er en rigtig god idé, hvis du nu er på 4., 5. eller 6. etage og skal have pudset dine ruder udvendigt, hvor det faktisk overhovedet ikke er muligt at puste dem. Så sætter du den her i. Hvis der skulle ske et eller andet, så falder den ikke ned på gaden. Så super nem at bruge her. Der er en knap, det er tænd. Ellers så vil du styre den på fjernbetjeningen her. På fjernbetjeningen er der 3 forskellige modes, den kan køre på, i form af hvordan du vil have din rude pudset, i hvilken retning og hvad mønster du ønsker. Det er også muligt selv at styre den med op og ned, og det er muligt at styre, om den skal spraye automatisk, eller om du selv manuelt vil sidde og fortælle den, hvornår den skal spraye. De her mikrofiberklude, de kan nemt tages af. Det kan I se her. Sådan der. Og så kan de vaskes. Der kommer 5 sæt mikrofiberklude med, så der er ingen chance for, at man lige kommer til at løbe tør for dem. Hvis der skulle ske et eller andet, og selve robotten skulle gå hen og gå i stykker, eller et eller andet, den her går i stykker, men så er der faktisk 2 reserve med. Så der er reservedele med også. Selve powerstikket, I finder til robotten, er 4 meter lang kabel. Det er selvfølgelig sådan, at vi kan nå højt op, eller langt hen på de helt store ruder. Det samme med safety-stroppen. Så her ser I altså robotten. Her ser I det nye inden for automatisk vinduespudserrobot. Hvis jeg ikke har fået besvaret alle jeres spørgsmål i den her video, så stil dem super gerne, så svarer vi på dem hurtigst muligt. Så jeg håber, I kunne bruge videoen til en lille smule.